It's the one and only Eagle Double G. Scheiße! Oh, Satan! Run us up. What am I doing here? Pretty weird. Hi. Hey, hi there. I would say something funny, but... Hey! That's unbelievable. Oh God, what are you doing, man? What is this? Total kin, man. Listen, if I could actually see something, I would do something, but I'm blind. There you go. Bye. Oh, no. He's swinging. I don't know what to say. Don't put the camera on me. Put the camera on the funny guy. He's got a YouTube channel. You're awkward, Dustin. What funny is boss? What the fuck are you doing? I'm trying to figure out where I can put my fat ass because I'm tired. Ah! That's nice. Can't believe I'm out here fucking 2 a.m. What am I doing? This is way better than Overwatch. I don't know what you're talking about. Hello! Er noget træn til dig? Ja, du bliver bare veldrag. Du gør det fandme ring. Ikke. Jeg prøver ved det. Måske skal du have lidt mundskyld. En. Du kan ikke. Like I always do. You didn't film that, did you? Fuck. Jeg blikker dig en dolk derinde. Det er ikke en dolk. Nå, det ligner bare... Det er sådan en fucking par. Det er en bly. Bare sådan en fucking dolk. Det ligner. Hvad laver du? Hvad er der i din bil? Jeg svarer nogle gange for nogle problemer med nogle people. Nå, får jeg den så, eller hvad? Giver du mig den? Hello? Hello? Nej, så laver jeg det. Hvis du ryger inden for 3 meter... Fuck this shit, I'm out. Mod det visuelle, hvis det giver mening. Ja, ja. Så man kigger, jeg tror jeg kigger 3 gange, for ligesom at have det fast derinde. Tager nogle prøvesving, og så indimellem kigger jeg op, for at have det printet i mit hoved, så godt som jeg nu kan. Og så til allersidst, der potter jeg jo bare mod det visuelle. Og så, og så siger du, at jeg skal tage tips fra dig. Ja, men så slipper du for at tage pot. Du ved, du lægger den tæt på, for i hvert fald... Ja, men kan man ikke bare gøre sådan her, og så få den i med det samme? Der var noget. Det var kraftedeme tæt på. Det havde været fucking vildt, hvis det virkede. I would have beaten your ass, if that happened. Det ville være min intro, hvis det virkede. Fuck, det så godt ud. Må jeg lige vise dig noget? Det er de dumme mennesker, der gør sådan noget. Altså... Fuck, det var tæt på. Jeg går altså ikke herfra, før jeg er med. Men kan du se, Kasper? Det giver lidt mere frihed, at du ikke skal fokusere så meget. At du bare potter mod det visuelle. Jeg kan ikke ramme den. Jeg kan bare ikke. Chris, help me. I can't fucking hit the ball. Hvordan? What the fuck var det, man? Man kan bare høre dem igen. Hvor går bagved? Oj. Okay, det var ret voldsomt, det der. Fuck, den røg langt. Ramt den af helvede til. Her.
Kom nu. What the fuck just happened? That was my dissatisfaction. Did you just touch my ball? Yeah. The man there. Alright, look at this. Yes. Jeg fik ikke fat i bolden. Hvad laver jeg? Jeg drejede den igen. Det var bare sådan, at se, han var autist, ikke? Og så gjorde han bare sådan. Men det er fordi, jeg er epilepsi. Det kunne være sjovt til en golfturnering, og man ser nogle professionelle, ikke? Og slår nogle slag, og så kommer man bare med sin putter. I'll show you how to done. Okay, og så bare lægger den 100 meter foran den. Jeg skal have en etter nu. Jeg vil tre under. Jeg har fire forsøg. Nej, det virker ikke. This is the best shit I've had all day. What? For helvede! Hey, how you doing? I got the biggest stick around here. I'm taking a shit. You can do it. Let me see. Let me see. What's happening? Hehe. Haha. Jeg kan se mig selv i den. Nej, det bliver en 47 for. You're being attacked by Smurfs. Holy. Haha. Turn, you ugly fuck. Turn! Oh my god. Okay, I'm gonna go for that one over there. Skal jeg give dig nogle tricks, nej. Kasper? Nej. Nej! Gør den det? Det er fandme tæt på. Åh, fuck, mand. Er det ikke åndssøjt tæt på det der? Må jeg gå? Shit! Jeg kan bare ikke få den op at flyve. Det går bare ikke. Ej, for helvede. Ja, den der sådan Casey Neistat vlogger med solbriller på. Og laver bottle flip challenge. Og lander som ikke virker, så derfor tager man kammeratens, indtil det virker. Det var fandme tæt på. Ja, super. Oh, it's free real estate. Come on, this way, free real estate. Free the wheel. Ready to free. Snickers. Black slavery. Black slavery. Tomatoes. Jelly beans. Chips. I was wondering what the hell was taking you guys so long, mate. Right? Mine. Oh my god, you're not dead yet. Where's your fucking shoes? Not here. Sponsored by Coca-Cola.